Spanien mod Portugal. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg lige lavede sådan en mærkelig med hånden her. Men Spanien mod Portugal, og ja, vi havde forventet mere. Faktisk skal jeg sige, to dage i træk, hvor jeg faktisk er skuffet over kampene. I går Italien, Argentina og Spanien mod Portugal. Og det er jo altså, det er to kampe med to af de helt store fodboldnationer, der mødte hinanden. Så der er vi skuffet. Jeg ved ikke, om det kan jo også godt være, at grunden til, at jeg måske er ekstra skuffet, at det er måske fordi, at det ikke er VM endnu. Det er jo en fin turnering, det her, men det er jo ikke, det er jo ikke VM, det er ikke det største i livet. VM er jo det største, altså overhovedet, det er det. Det er meget større end Champions League osv. osv. VM, det er det største, så det er måske derfor, at vi ikke kommer helt op og støde over det. Men en udmærket kamp, men altså, det her Spanien hold, ikke? Altså, begge hold, vi kigger også lige på de andre kampe, der er spillet i dag, ikke? Kigger vi også lige på, ikke? Altså, når man kigger på startopstillingerne, ikke? Altså, ikke? Altså, når man ser på de hold her, altså, man får det ikke godt, det kilder ikke over det hele, men det gør det ikke, det kilder ikke hele kroppen, vel? Man sidder ikke og tænker, hold da op, det her, det er nogle store misser over det hele, men det er nogle glimrende misser, du ved ikke, men det er ikke ligesom i gamle dage med Spanien, vel? Ligesom i gamle dage med Xavi, Iniesta, Torres, Piqué, Ramos og så videre, Casillas på målet, du ved ikke, altså det er ikke sådan så, at vi bare sidder og tænker, hold da kæft, Fabregas og hvem de nu ellers havde i gamle dage, vi sidder ikke og tænker, hold da op, hvor er det voldsomt det her, vel? Det er det jo ikke på det her Spanien hold, vel? Og det samme med det her Portugal hold også, ikke? Det er da okay, men altså, altså en Bernardo Silva, som spiller drømmebold i City, det han leverer intet. Intet leverer han. Og det er jo også problemet, når du spiller på landsholdet. Det er meget sværere at spille på landsholdet, end det er at spille på klubholdet. City, du ved, altså, når Bernardo har spillet i City, så kører de den rundt, der ved, ikke hele livet, der ved, ikke? De kører den rundt, de spiller, de træner sammen hver dag, osv. Så kommer man ind på landsholdet, man har en anden træner, man spiller en anden formation, man spiller på en anden måde. Alt er anderledes, ikke? Og så er det meget sværere. Ikke? Altså, lad os have fodbold, det er det sværeste, for du træner ikke sammen hver dag. Det er vanvittigt svært. Ikke? Så ja. Bernardo Silva, han er ikke flot på det portugiske landshold, det må vi sige. Og Bruno, jeg har Bruno, tror jeg Bruno. Bruno, sidste har han været glemrende for United sidste sæson og forrige sæson også, men altså. Altså, var nogen, der så Bruno på banen i dag? Jeg så ham ikke. Altså, jeg så ham ikke, det må jeg sige. Og også ærgerligt, at vi ikke har Ronaldo inden fra start. Ronaldo kommer først ind til sidst, med 60 minutter tilbage. Altså, jeg synes, det her hold her. Altså, Spanien, lad os lige se på statsen her, ikke? Spanien spiller jo bedst. Spanien klarer bedst, det blev 1-1. Men selv Spanien spiller bedst, så når VM starter, så der er jo ikke mange, der tænker, okay, Spanien og Portugal vinder VM. De kan godt vinde VM. Begge hold, det kan de godt. Det kan de godt. Men der er ikke mange, der sidder og tænker, Alvaro Morata, Ferran Torres og Sarabia, der er ikke mange, der tænker, hold da op, det er eddermame med hjernen, det er farligt. Det er da farligt nok. Ja, ja, herregud, det er da farligt nok. Men det er ikke, ikke Frankrig, vel? Ikke Benzema, Mbappé, der har været, vel? Det er ikke Brasilien, vel? Neymar, Vinicius, Jesus på droppen, for eksempel. Det er det jo ikke, vel? Det er det jo heller ikke. Eller England med McCain og Foden og måske Sterling, hvis det er dem, der spiller, ikke? Det smager lidt mere, vil jeg sige, ikke? Og det er det samme hernede i Portugal, ikke? Leão, som er lidt skuffet land, så holdt Otavio, ham kender jeg slet ikke. Og Det er jo lidt, fordi at altså, vi må sige, Argentina, som vandt over Italien, det ser bedre ud end begge de hold her. Det gør det. Altså, de kan godt komme langt begge de hold her. Det kan de godt. Det vil sige, Portugal, altså, der er 0% chance for, at de vinder VM. Det er jo lidt, jeg vil, altså, hvis Danmark ikke klarer den, så vil jeg ønske, du ved, som jeg sagde også i går, Argentina mod Portugal i finalen. Det vil altså være så dejligt, hvis en af dem vinder. Men altså, fordi så kan miste, at Ronaldo vinder, det kunne være. Jeg prænger og ide, ikke, men altså det er svært at se nogle af de her hold vinde. De kan godt komme langt, og Spanien kan godt spille fint possession ball. Det kan blive noget bedre, når Pedri kommer tilbage, så bliver det bedre, for Spanien. Det gør det, ikke? Og så der er sikkert også nogle andre, som jeg har glemt, som kan komme ind, men det, der er ikke meget storhed på det her hold her, vel? Det er der ikke. Gavi har en fremragende, det må vi sige. Busquets er der også fint nok, men der mangler fandme noget, der ved, ikke?
Det er ligesom, det er ikke ligesom i de gode gamle dage, vel? Det er det sgu ikke med Spanien, det er det ikke. De nu glimrende spillere, dem her, de er da gode nok, men altså, der den der x-faktor, det der, det ekstra, ekstra storhed, det har de altså ikke, vel? Og de kommer foran, Alvaro Morata kommer foran, ikke? En kontra, og så er det en tabind, som connector. Det var fint. Det var fint lavet. Det var, måske, det var fint. Og så, ja, så får de så ud i en af Portugal til sidst. Det var også en tabind, fuldstændig samme type mål-agtigt ude på højkanten. Jeg ved slet ikke, hvorfor de ikke dækker op. Jeg ved fandme ikke, hvad der skete. Men en skuffende kamp. En skuffende kamp. Kedeligt. Kedeligt. En storhed i kampen. Det er ærgerligt. Så umiddelbart status lige nu, når vi skal snakke VM, hvis vi skal bruge det som opvarmning til VM. Begge de her to hold kan godt komme i. Ja, lige nu, der vil jeg sige, der vil jeg dømme dem til maks en kvartfinale. Det vil jeg sige. Det er svært at se, at begge hold kommer længere end i kvartfinale. Men selvfølgelig er lang tid til VM, alt kan ske, men Portugal, de famler rundt, ikke? De famler rundt Portugal. De blev også blikker også træer i gruppen Portugal efter Tyskland og Frankrig. De har altså, navnene på det her Portugal hold. Det er faktisk glimrende. Men de spiller ikke så godt sammen. Det gør de ikke vel. Husk, da Portugal vandt EM for 6 år siden. Der spillede de altså i gruppen 3 uger gået. Der vandt de ingen i gruppen, vel? Så ja. Portugal, der er noget chance for at vinde VM. Det er ærgerligt. Det kunne være fandme fedt. Ronaldo vinde VM. Shit, man. Det kunne vi godt bruge. Men en dårlig kamp. Morata med en helt syg chance. Altså, han er alene. Han er alene igennem. Han kan gøre alt. Og så laver han altså sådan en mærkelig indersid. Sådan her. Og det er bolden, ikke? Sparker han sådan der. Det er forfærdeligt at se på. Ikke? Det var ikke... Der var ikke meget stået over den kamp her. Jeg kedede mig. Så ja. Det var ærgerligt. 1-1. Spanien. Hvis der skulle være en vinder, så skulle det være Spanien. Men altså, hvem kommer op og støder over de tre forreste her? Vel? Og hvem kommer ind i stedet for Ferran Torres? Var det Daniel Olmo, og så ham der, Raul de Thomas, eller hvad han hedder, Tomas, kommer ind i stedet for Morata. Ham kender slet ikke. Så ja, det er et fint nok hold, der Spanien, men der mangler noget, ikke? Rusiske spiller ikke. Jeg synes godt, de kunne få en Carvajal ind i stedet for Azpilicueta. Det synes jeg godt kunne pynte lidt. Azpilicueta, han er mere defensiv, ikke? Carvajal, han er bedre offensiv, så det vil pynte lidt på det, vil jeg sige. Men okay, ja, den spanske landstræner ved vel mere end mig, ikke? Så lad os se, hvad det er, der spiller i dag. Tjekkiet vinder 2-1 over Schweiz. Okay. Geo. Det er jo to hold på niveau med Danmark, de her to hold, ikke? Det er jo Danmarks niveau, de her. Schweiz og Tjekkiet, vi føler jo selv, at vi er bedre end begge to. Det gør vi. Vi føler selv, vi føler jo, Danmark er vi lidt bedre, ikke? Det gør vi, ikke? Det gør vi, og det synes jeg også, vi er. Jeg synes også, vi er lidt bedre end de her to hold. Lidt bedre. Ikke meget, men lige en 5-10% er vi bedre end de her to hold, ikke? Okay, de vinder 2-1. Tjekkiet er fint nok. De behøver ikke kigge så meget på. De er samme gruppe, så det skal vi lige holde øje med. Husk nu, at vinderen kommer til finalestævnet, ikke? Så det er jo lækkert nok. Israel, Island, 2-2. Island jo, som for 6 år siden under EM, slog England ud i 16-19, hvad der var. Det var helt smadret. Så det, de er ikke på toppen mere i Island, men det er også svært. Der bor mange mennesker på Island. Altså 300.000, 360.000, et eller andet omkring. Serbien mod Norge. Holland scorer. Ja, Holland, altså... Ja, det er svært for mig at tage Holland seriøst mere, efter han skiftede til City. Det er svært for mig at tage seriøst, hvis han skiftede til Liverpool, Chelsea. Altså jeg vil sige, alle andre klubber, så vil jeg tage ham seriøst. Men jeg kan ikke tage spillere seriøst i City. Jeg har virkelig svært ved det. Det mener jeg. Jeg har virkelig svært ved at tage ham seriøst i City. Ikke? Altså det der med, at man kommer ud af ingenting, og så får man bare tilført uendelige oliepenge. Det har det svært med. Ikke? Det er jo ligesom, du ved, det er ligesom... Når Newcastle formentlig kommer op i top 4 om et par år, med alle de penge, de har, så bliver det også lidt svært ligesom, at tage seriøst. Du ved, ikke? Det gør det. Nå, men Holland scorer 1-0, og Serbien, det er fint. Altså, Holland, jamen, altså, det værste, det er ærgerligt, for han er jo en spændende spiller, Holland, det må man jo sige. Men altså, jeg kan bare ikke tage ham seriøst, når han skiftede til City. Jeg kan bare ikke tage ham seriøst. Jeg blev fuldstændig ligeglad med ham. Det er bare, når Holland, nå, okay. Jeg havde glædet mig til at se ham spille, men nu er det bare, nå, og ganske godt, okay. Jeg ved ikke, hvad det er,
men jeg kan ikke tage ham seriøst. Jeg synes bare, det er bare så klamt, ikke? Nå, Sverige vinder 2-0, Slovenien, okay, Forsberg, okay, godt Forsberg. Det er lige sidste afstilling, Sverige, hvem har de? Isak her, og så har Klaseren, Kulishevski, Klaseren har jeg ikke helt styr på. Det er jo Tottenham, jo Kulishevski her, Forsberg, og så ingen Lindeløf på banen her, nej. Det er jo lidt bekymrende, men det er, hvad det er. 2-0 til Sverige over Slovenien. Fint nok. Goddags. Yeah. Og så er der nogle andre resultater. Grækenland vinder. Kosovo vinder over Kypern. Okay. Okay, det er ligegyldigt. I morgen. Tak for i dag. Det var lidt skuffende bold, ikke? I morgen. Tjek ind, kan. I morgen. Så er det. Og hvis du ikke vidste, så er det Danmark i morgen. Kroatien og Østrig. Det er også vigtigt for Danmarks gruppe. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Frankrig, Danmark i morgen. Ja, det snakker vi om i morgen. Det gør vi ikke nu, fordi det bliver en længere video, ikke? Og så Belgien og Holland, det er altså også en lækker bisken. Det er det, altså. Det er lækkert. Minolet skal stå i stedet for Courtois. Det er jo aldrig godt, vel? Det er jo aldrig godt. De tre forreste her, hvis de kan, hvis de spiller, det er Brønje, Hazard og Lukaku. Nu er det jo ikke Hazard Prime mere. Prøv at overveje, at hvis det var Hazard Prime lige nu, så kunne det godt blive farligt, ikke? En prime De Bruyne, vi må sige, De Bruyne, han er stadig sin prime, det må vi sige, det er Sarr ikke. Og Lukaku, det er jo heller ikke prime Lukaku lige nu, det er det jo ikke, vel, så det er ikke så godt. Det ser vi på i morgen, det ser vi på i morgen, det kan godt blive en lækker kamp det her. Det er stor forsvar, de har her, ikke? Altså Akef og City, Van Dijk og De Ligt, det er ikke dårligt, vel. De spiller jo også under EM, og altså, vi skal jo være ærlige at sige, at under EM, jamen altså, hvis det ligger ikke har fået rødt kort mod Tjekkiet, så havde Danmark mødt Holland. Den tror jeg altså ikke, vi havde vundet, Gutters. Det tror jeg altså ikke, vi havde vundet. Så den skal vi være rigtig, rigtig glade for. Det skal vi være rigtig, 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 rigtig glade for. Nu var Wijnaldum herinde. Han var god under EM. Men nu må vi se, hvordan de stiller op. Og så snakker vi om Danmark, Frankrig i morgen. Og hvad er der så lørdag? Jamen, der er masser af lækker kampe, ikke? Så det er godt, det er rigtig godt, de kampe er. Det er rigtig, rigtig godt, det er glad for, at det er en stille dag i Transferland. Der er ikke rigtig noget, der er ikke rigtig så meget at snakke om i dag i Transferland. Vi skal se, hvordan det kommer til at gå med dem. Kom nu med nogle signings, altså ikke bare til United, udover Rudiger er offentliggjort til Real Madrid, men den har været confirmed i en måned nu, så den har ikke været så spændende. Nu skal vi, ja, der skal ske noget Transferland. Kom nu lidt, mand, det er sommer, hvis der skal komme noget stort, ikke? Nå, i morgen, Danmark-Frankrig, laver vi selvfølgelig en prediction på i morgen, så husk at være klar til det. Husk at være klar til prediction i morgen på Danmark-Frankrig. Og så må vi se, hvor vi står henne. Vi forventer ikke, at Danmark vinder i morgen, eller logikken siger jo, at Danmark taber til Frankrig. Det gør den jo, men lad os se, hvad der sker i morgen. Det er vigtigt, og man kan også se på landene her. De tager det seriøst. Alle lande tager det seriøst. Der ved Argentina i går mod Italien, finalissima, eller fanden de kalder det, hvad fanden det hedder, ikke? De tager det seriøst. I dag, både Portugal og Spanien, de tager det død seriøst. Ikke? Det gør de. Der er selvfølgelig nogle spillere, som ikke er med, som skal være med, Pedri og så videre, men de tager det død seriøst. Der er ikke nogen, der laller her. Der er ikke nogen, der kommer ind her og ikke giver 100%. De giver 100%, de så ikke op, de spiller så ikke 100%. De kan godt, begge hold kan spille meget bedre, men de tager det død seriøst, og det er godt at se. Der er ikke noget land, hvis det er en venskabskamp, så kunne man godt forestille sig, at måske der blev holdt lidt igen. Du ved, nogle gange, når man ser en venskabskamp, så kan det godt være sådan en lidt død kamp. Det var ikke en død kamp i dag. Det var ikke super velspillet, men det var ikke en død kamp. Der blev gået 100% til den, ikke? Så det er derfor godt at se, at de tager det seriøst, det her. Og det er også sådan, som det skal være, ikke? I morgen ses vi til Danmark-Frankrig. Vær klar til prediction i morgen. Ja, det bliver spændende, ikke? Hey.